Hej og velkommen til Valuta med Ernst og Erling. Yes. Ja. Vi har simpelthen startet med at tage pund, som ligger i 8,44, som I ser hernede. Hvor musen Erling. Der var den. 8,44. Ja. Så har vi så taget en halvøs. Vi. Så har vi taget en halvøs med eksempler her. Ja, det er kraftigt lige til at få hovedpine over. Som vi kan høre her. 1 pund, det er 8,44. Det var lige sagt herinde. Ja. Nå, og 3 pund, det er... 25,3 kroner, eller det vil sige 30 øre. Vi har faktisk lige en indvending. Det her, det er hovedregning Det er hovedregningen. på højeste niveau. Ja. Og så ved du hvad 15 pund det er? Jamen, jeg gætter da på, at det er 127 kroner. Ja, nu når vi har rent det, så kan du jo sagtens. Jamen altså, hvad er 23 pund så, Erling? Jeg tror simpelthen, det er 194 kroner. Jamen, det er bare sandt. Ved du så, hvad 30 pund det er? Er det 253 kroner? Det kan du bide dig selv næsen på, det er. Jamen, det kan man da ikke. Nej. Det er noget mærkeligt noget at sige herinde. Ja. Og ved du hvad så 1.100 pund det er? Jamen, jeg tror simpelthen på, at det er 9.288. Nej, det er faktisk 88,0. Ja. Så har vi taget, som Søren han siger, et eller andet union-flag. Men det er altså det storbritanniske flag. Yes. Eller taniske. Som I kan se, så er det Ernst og Erling. Yes, det er også to. Så har vi lavet en regneforskrift, som siger, at y lige med, kom Erling. 8,44, ikke? Ja, det er godt, du har. See you later.